og mennesker blandet sammen. Det kan man jo næsten ikke, for der er jo både smølfer og skeletter og dyr og kriger og jeg ved ikke hvad tjener og ridder. Thank you.
Barbie. My name is kasket, man lægger på. Ja, og hvem er det her? Det er den stærkeste i hver klasse. Det er den stærkeste. Det tror jeg.